Velkommen indenfor her i Julibet TV-studiet. Vi har en enkelt udsat kamp fra Premier League, vi lige skal have afrundet. Hold har besøg af Liverpool. Hold kæmper jo i bunden, og de har hårdt brug for point. Og Liverpool kæmper lidt i toppen, hvis de skal have en spinkel mulighed for at hænge på Champions League-ræset. Men hvordan går det her? Hold Liverpool? Holder problemer, de kommer også til at rykke ned. De har Tottenham, Arsenal og Manchester United i tre af de sidste fire kampe. Så de rykker ned, og Liverpool, de har problemer med at score mål. Der har ikke været så mange mål i deres kampe, og de har overhovedet ikke fået erstattet de her mange mål fra sidste sæson. Så jeg tror, det bliver en kamp med få mål under 2,5 mål. Ja, men hvad? Da de mødtes i den omvendte kamp på Anfield tilbage i oktober, der blev det 0-0. Så det var jo fint nok, og det tror jeg faktisk godt kan gentage sig. Om det lige bliver 0-0 eller 1-1, det ved jeg faktisk ikke, men krydset spiller jeg i kampen mellem hold og Liverpool. Men ja, hold, de er i hullet. De er nødvendige for dem. De er nødt til at satse lidt. Det må så nødvendigvis give en friløber til en af de der hurtige raketter, som Liverpool har. Så jeg tror rent faktisk, at Liverpool de kører sådan en rigtig smal, typisk sejr hjem. Liverpool vinder med præcis en. Buden her for os, når der altså er Premier League på programmet tirsdag aften. Hold mod Liverpool.